Hej og velkommen til Freshland. I går der mødtes vi med Frederiksberg borgmester på Frederiksberg Rådhus, og du kan følge med her og se, hvordan det gik til. Og vinderen af årets iværksætterpris 2018, som får 20.000 kroner, er... Vi har problemet igen. Det er... Asbjørn. Freshland. Det er en stor ære for os at modtage prisen som årets iværksætter på Frederiksberg. Vi er meget taknemmelige for, at juryen, for at timegruppen, for at Frederiksberg borgmester valgte Freshland som årets vinder. Og hvis du har lyst til at prøve en kasse avocado eller appelsiner, så gå ind på vores hjemmeside på www.fresh.land/shop og bestil din egen kasse leveret direkte til døren.